klar? Let! Kom nu, Fabio. Sådan der. Fuck ikke noget nu. Smadrer han den bare. Hvem er den der bedst? Ja, det er Fabio. Hvem tæsker for? Du ikke over for os. Se ham nu. Læg ham nu ned. Han klasker ham. Jo. Fabio, få ham nu ned. Kom nu, Fabio. Ja, mand. Kom nu. Op i væggen. Øj. Tag med benene. Øj. Fabio, kom nu. Det er flaskernes ære, det handler om. Prøv at se, væggen er Benene flækket. sådan der. Væggen er Og så løft op og så ned. Væggen er flækket. Den er flækket der. Nej. Jo, den bollede helt. En flække. Tag ham nu, mand. Hvad kæmper I til? Til den ene dør. Til man får B's mor. Nej! Kom nu. Skub på maven. Skub på maven. Skub på nu. Ja, jeg filmer det. Nej, det er færdigt. Så er det ikke Det færdigt. er en god kamp.